Hvad er den? Jeg tror, den går ud. Sikke en duel. Jeg kan godt forstå, at der er stående bifald fra mange af tilskuerne ned mod de to herrer. Jeg troede slet ikke, at Pau ville nå den korte bold fra Nadal. Og så se Nadal, at han tør. Og en flyvende Pau, det er som Boris Becker, hans landsmand i gamle dage. Og det havde altså givet 5-4 til Pau, hvis han havde vundet det point. Og det synes jeg altså, han havde fortjent. Tænk, at han kan rulle rundt og komme op igen. Nej. Nogen af dalt ind, det gør han. Men Pau når simpelthen også det hele. Oj, hvis Pau havde sat den ind. Tænk, han når den der. 15-20. Nej, han er faktisk for hurtig på. Han er lige ved at nå den. Nadal vælger at holde bolden over i Pau baghåndssiden, og til sidst kommer han så op ved nettet. Og det er lige før Pau. Og det er at brække arme og ben, ikke på den der, men på den næste. Satser det hele på at få bolden over, så det ikke bliver matchbold til modstanderen, men det bliver det. To. Aslaksen til Rafa. Server på den ene af dem selv. Det er den første. Nå, så lykkedes det. 3 timers spil. Og en lidt frustreret Rafael Nadal vinder så første runde mod